Velkommen til Fra Værkstedet. I dag er det altså uden tips, fordi det er ikke noget, I skal gøre derhjemme. Det er mig, der styrer lys, lyd og kamera, og du kan altid lige hoppe ind på Facebook under morfars.dk, og du kan abonnere ind på YouTube, hvis du gerne vil se fede videoer. Jeg har en Nissan-motor, der er eksploderet. Ud over det hele. Her er den gamle stempel og den gamle foring. Og stemplet er dødt. Det er foringen også. Og du kan se her, at plejestangen har lavet det, vi kalder bananen. Den er simpelthen helt smadret. Jeg tænkte, det kunne bare være meget sjovt lige at vise jer, man samlet sig en nitromotor. Det er ikke noget, jeg anbefaler, at I gør derhjemme. Jeg har renset den godt ud for gamle stumper. Sørg for, at der ikke ligger gamle metalsplinter og sådan noget ned i. Jeg blæser den godt igennem med en kompressor og bremser den med bremserens. Det er altså ret vigtigt, at der ikke ligger nogen hernede, så dør den lige med det samme igen. Stemplet har jeg her. Det har sådan en lille forhøjning i den ene side, og det skal lægge en af mod plejestangen, så det kommer jeg i først. Sådan der. Ned over sølen med det. Den sidder hernede på krumtappen. Så kan man se, at stemplet bevæger sig lige så fint hernede, og det bevæger sig op og ned her. Så skal jeg have foringen i, og der skal man lige få den til at ramme stemplet. Og det kan godt være sådan lidt et puslespil, for det går altså noget stramt hernede i. Sådan der. Så skal jeg lige have den til at ramme stemplet, gjorde den der. I foringen sidder sådan en lille spros, som er skåret ud, og den skal altså passe ned oven i en split, som ser hernede i foringen, eller nede i motorhuset. Sådan der. Så kan man lige tjekke, om det kører, som det skal, og det går altså meget stramt, det er fordi, at stemplet forsøger at danne kompression. Men det kører, som det skal, så tager jeg lige mit cylinderhoved på, og det passer. Mest bare for at se, om det går ordentligt sammen. Cool. Jamen, så er vi egentlig klar til at samle motoren. Først, så skal vi lige have en lille shim på her ovenpå. Foringen, og så skal den passe ned over cylinderhovedet. Sådan der, og så skal jeg have skruet det sammen, og det er med nogle skruer. Jeg krydsspinder altså lige toppen af cylinderhovedet. Det vil sige, jeg først lige spænder helt, og så løsner jeg lidt igen, og så spænder jeg modsat herover på den anden side. Og løsner lidt igen. Så lige de to andre sider. Så får de alle sammen lige en tur. Sådan der. Så skal jeg have bundpladen på til trækstarteren. Jeg ryger ned over her, og der sidder sådan en pakning på den anden side. Den skal man lige passe på, og at man ikke får smidt væk. Og så skal jeg lige have skruet bagenden på. Se, hvor det går. Ej! Yes! Ej! Tredje gang, lykkens gang. Kom så. Ja, tak. Sidste mand. Yep. På sådan en Kyosho-motor her, der er trækstarteren samlet på en lidt spacey måde. Så skal man lige en lille split i her, og den her marker skal i her. Og det er altså ikke noget, jeg anbefaler, at I gør derhjemme. I bør altid tage en motor med på værkstedet, hvis den er gået i stykker. Så det er den sikreste måde, både for jer og for motoren, at alt det kommer til at spille på igen. Ikke? Så skal jeg bare have samlet trækstarteren. Det er skruet lidt stram, så det vil ikke hoppe tilbage igen, så må vi lige løsne lidt. Ja, men det er så fint. Den får lige... Ja! Skal jeg være med, mens jeg lige skruer den i bilen om? Det kan jeg næsten lige så godt. Den har jeg nemlig her. Så jeg monterer lige slangerne. Udstødninger til brændstoffen. Så vender jeg bare lige hovedet bunden i vejret på bilen. Så har jeg de tre monteringsskruer her nedenunder.
Dem spænder jeg egentlig bare lige helt lige til at starte med. Så får de lige en hurtig løsner bagefter, så man kan få skubbet motoren ordentligt ind på plads. Sådan der. Så skal man lige have motoren sådan sættende sådan, at gearet har placeret, som det skal. Det har jeg altså en anden video omkring til dem, og I, det må I ind på internettet at finde der. De skal altså spændes godt, dem her. Sådan der. Jamen så kom der egentlig ny motor på, og så skal jeg lige have sat pinden til karburatoren og... Det var der. Skal vi lige starte den op, for at høre, om den egentlig kan starte at køre. Det vil faktisk være meget fedt. Så skal jeg lige bruge min krydsnøgle. Det er næsten sådan, jeg ikke kan se mit værksted. Det kan godt være lidt kaos nogle gange. Den har jeg der. Så jeg tager lige af slangen i udstødningen, og så får den lige et skud fuel. Og det gør jeg egentlig bare ved at puste i slangen her. Sådan der. Så kan vi lige snoren med viskestykket henover, for lige at få renset motoren godt ud. Sådan der. Yes. Jeg tjekker lige, at glødrøret det fungerer. Og det gør jeg bare lige ved at sætte glødestarteren ind i glødrøret. Og det gløder lige så fint op derinde, så jeg kan godt starte den op. Ja, men så nemt var det jo lige at få lidt fra værkstedet.